time to get ill. Freja, hun sover til middag lige nu, og så tager vi i Leos lejland, hedder det vist, når hun vågner. Så det bliver hyggeligt. Vi har ikke været der før, så jeg regner med det ligesom løvens hule, som vi har været i nogle par gange. Men det får vi at se, det er vist også for den lidt ældre også. Så vidt jeg ved, det fra 0 til 15 år eller sådan noget, hvor den anden kun går op til 6 år eller sådan noget. Så der jeg tror det er stort, men det finder vi ud af. Nu sover hun til middag, jeg vil lige sætte mig til at, ja, det ved jeg ikke, sige noget YouTube, tror jeg. Jeg er i hvert fald ikke træt, så det vil jeg få gjort. Vi ses om lidt igen her. Ja. Ja, der er sne. Vi tager over i lejland nu. Jeg har ikke været over før, jeg tror det er rimelig stort i forhold til det andet. Så der er sikkert også nogle børn, der er lidt ældre, så der bliver sikkert klumpet rundt over. Så. Jeg håber egentlig bare at overleve. Det er det, der er min strategi. Skal der løbes rundt? Ja, jeg tror ikke, jeg filmer derinde. Det tænker jeg ikke, at man må som sådan filme børn. Så ja. I hvert fald uden deres tilladelse. Jeg lader min kamera lidt herinde, fordi jeg tror, at det tiltrækker lidt meget opmærksomhed, så det lægger jeg væk. Vi ses igen om lidt. Sådan der. Min mor hun lige når handle til aftensmad, og vi sidder lige og ser Dr. Max Stuffins. Og faktisk er lidt til madpakke i morgen, men vi har været i lejland. Det gik fremragende. Hold kæft, hvor stort den i forhold til den anden, vi har været inde i, ikke op, Freja? Det var stort. Ja. Ja. Men det var rigtig sjovt. Der var i hvert fald masser af lege med det hele. Så nu er vi på vej hjem. Vi ses lige om lidt igen. Der er kværmuldlyd lige nu. Vi ses om lidt igen, når vi har fået aftensmad og sådan noget. Ej, ja, tænd lyset. Nej. Jo, tænd lige lyset. Nej. Kæft, mand. Jeg aner ikke, hvad fanden. Klokken den er lige nu 9:15, og Freja hun sover, og hun så gjorde det siden 7:00. Og jeg var siddet og set YouTube og sådan noget, spise burger, lige sådan natmad. Jeg ved overhovedet ikke, hvad vi har fået filmet i dag, rigtigt til vloggen. Jeg tror bare, jeg filmede sådan lidt random hister her og sådan noget, så der har været sådan en
meget ustruktureret dag i dag. Selvom at vi havde været i lejland og sådan noget, det var hyggeligt nok jo. I morgen, der bliver det i hvert fald mere spændende, der skal vi til København. Og vi skal mødes efter planen, skal vi mødes, først skal vi aflevere Freja. Og så skal vi alle mulige andre mødes med alle mulige og filme flere ting og sådan noget. Det bliver, jeg tror det bliver en lang vlog i morgen. Nu vil jeg ikke lave noget, men det tror jeg. Der er i hvert fald meget, vi skal nå i morgen, så der er meget dokumentere i forhold til i dag. Men jeg håber alligevel, I nåede at se med i dag, selvom det var sådan en lille hyggelig blog. Jeg vil hoppe til seng nu, og når jeg siger det, så er det faktisk, så skal jeg til at redigere, ikke? Men efter jeg har redigeret, så vil jeg hoppe i seng. Så jeg kommer nok i seng ved, jeg kommer i seng klokken 12:30 i går. Super. Eller i nat var det så, så det blev nok godt omkring nu. Men tak fordi I så med. Jeg håber, I nåede at se med. Og så ses vi i morgen, hvor vi skal filme hele dagen næsten. Det bliver spændende. Vi ses. Hej hej.